Nu er det min tur til at stille spørgsmål. Okay. Så Rasmus, nu har du bonget mig for at skrive den her bog, faktisk. Ja. Så hvorfor er det lige nøjagtigt, at du gerne vil skrive den her bog om mig? Og hvad er dit forhold til cykling? Hvorfor synes du, at cykling det er så fedt? Jeg tror, der er flere årsager til, at det lige præcis blev dig. Altså, et, jeg er fascineret af cykelsporten, og har egentlig været det længe. Altid til Tour de France. Ligesom du gjorde, så Bjarne Riis i Tour de France og så videre. Men da jeg så blev journalist og fandt ud af, at fodbold det var lidt kedeligt at dække. Det var ikke så sjovt, fodboldspil er ikke så sjovt. Fandt ud af, at cykelrytter, de var fede. Og så var du den bedste cykelrytter, da jeg blev uddannet journalist i 2011. Du var den bedste på det tidspunkt. Ja, begyndte, ja. Ja. Vi begge to fra Silkeborg. Begge to samme overgang og så videre. Og så tror jeg, du er den rytter, jeg har interviewet. Altså uden jeg har tal på alle mine interviews, så tror du den rytter, jeg har interviewet flest gange i min journalistiske karriere. I hvert fald nu er du. Nu må jeg være. Efter vi har skrevet den her bog, så er jeg i hvert fald. Og så er jeg fascineret af, ud af at fascineret af cykelsporten, så er jeg fascineret af vinder. Fascineret af vindertyper. Hvordan bliver vinder til vinder? Jeg er godt klar over, at det ikke er en vej, der går sådan her. Så hvad har det været din vej til at blive vinder, til at blive succes? Det synes jeg er universelt interessant, om det er en inden for bankverdenen, om det er en kunstner eller en cykelrytter. Hvordan er man blevet en vinder? Interessant. Ja. Interessant. Og får du kørt lidt selv også? Ja. Hvis jeg nu har haft shorts på, så kan man kunne se, at jeg i hvert fald har tanlines på her. Hvad har jeg kørt i år? Jeg kører kun, når solen skinner. Hvis det regner. En god ting. Ja, ikke? Ja, det er fornuftigt. Hvis det regner, gider jeg ikke. Hvis det er koldt, så gider jeg ikke. Så Danmark kan man ikke få cyklet ret meget i, men nu hvor foråret har været så godt, har jeg faktisk fået cyklet en del af, hvor jeg har cyklet 700 km over i månedstid eller sådan et eller andet. Det er da okay, er det ikke? Ja. For en motionist? Ja.